Kære damebrevkasse, jeg er en mand, men jeg skriver alligevel til dig. Sagen er kompliceret. Jeg er dybt forelsket i min kone. Hun er ung og yndig, og jeg er bare et stort brød. Mørkt maltet. Så der er ikke noget at sige til, at hun ikke kan få øje på mig. Hun giftede sig med mig for at skaffe mig en lejlighed. Og... Du, Søren? Der er en ung pige, der skriver om, hvor længe det vil tage at få kirkebryllup. Ved du det? Ja, er der ikke noget om, der skal lyses 3 søndage i træk? Jo, normalt, men hun er borgerlig hvide først. Går det så ikke lidt hurtigere? Ja, det ved ikke du. Du må hellere rent ud til en præst, ikke dig, end det er de mere bestand på.